Det er penicillin. Det er simpelthen penicillinløn. Så lugter det jo af, at det så er, at man ligesom strører medicin over det hele. Det handler om medicinrester i vores mad. Det er rapporten onsdag 20.00. To betjente er involveret i et skuddrama, der koster en stikker livet. Skjuler der sig en mørkere hemmelighed bag episoden, den unge retspsykiater Jane Halifax er sat på sagen 23.05. Indtil da skal vi til finalen i Dans på tværs. Aftenens vært er Poul Erik Andersen. Be my life.